Vi også her i aften. Sådan drikker man kaffe i dag. Accusation is murder, and the suspect is your only son. Love hides. What if you've destroyed evidence that would prove he's innocent? Truth divides. Is there something that you're not telling me? I know my son! And nothing is ever the same. Meryl Streep, Liam Neeson. Someone else might have been there and killed that girl. Before and after. Neutral til vask, opvask og personlig pleje er helt uden kosmetiske tilsætningsstoffer. Neutral er deklareret i samarbejde med Astma Allergiforbundet. Prøv Neutral, hvis din hud er sart og følsom. Der er masser af nye kræfter i de sprøde og grove kiks fra Oxford. Gyldenbagte med fibre, nødder og frugter. Har du prøvet Chocken Nuts? Nej, se. Hvor er du blød. Men du er ikke lige så blød som Lampi. Lampi. Et blødere toiletpapir. Tag det nu ikke så tungt. En lille mave på størrelse med et fingerbøl har brug for noget særligt. En killing skal jo både have energi til at vokse og til at lege. Derfor skal dagens små måltider indeholde den helt rigtige balance af proteiner og vitaminer. Og smagen skal selvfølgelig være i top. Vi skal sørge for, at din kat får alt, hvad den har brug for. Fra den er lille killing og resten af livet. Det er derfor, katte ville vælge Whiskas. Vous en avez assez de jouer aux petites voitures? Suivez-moi! Citroën lance la nouvelle Citroën Saxo. Habitacle renforcé. Absorbeur de choc latéraux à déformation progressive. Airbag Citroën, conducteur et passager. Suis-je bête? Ils ont même mis l'antidémarrage codé. Citroën Saxo est større end du tror og sikrere end du aner. Selvfølgelig med ABS. Her kommer Alberto. Din nye pizzabager med vognen fuld af originale italienske pizzaer. Bagt i stenovn med ekstra tynd bund og lækker sprødrand. Alberto. Så god som hjemmelavet. Fra bund til top. Der er ting, vi aldrig glemmer. Små mirakler, der gør livet lidt større. Som det gode sønderjyske rugbrød, bagt på gammeldags surdej. Koberg. En lille bid af Sønderjylland. Har du altid drømt om at være model? Eller blive model? Ikke altid, men jeg har altid haft en tanke om, at man vil gerne være model, og folk kigger på en, og man er spot lyset. Og hvad var hans studie? Det var hans soveværelse i hans lejlighed. Hvis jeg ikke gør, som de har sagt, så ville jeg aldrig blive til noget. Og så skulle vi jo til Paris, så jeg gik i banken. Han har snydt så mange mennesker. Der er alt for mange piger simpelthen, og der er ikke nok jobs. Det handler om modeldrømme på tirsdag.